Irisanalysen, det er et diagnoseværktøj, som har været brugt i mange, mange hundrede år. Og det kan hjælpe en til at finde ud af, hvor er det, at problemet er. Hvad er det for et organ, der er ramt? Hvilket traume er det, der sidder i hvilket organ? Man kan se, hvor det er galt henne. Man kan for eksempel se på en lever, om den har en depression. Man kan se på bugspytkirtel og så videre, om der er tegn på sukkersyge, og man kan se også, hvordan er fordøjelsen. Er der for lidt eller er der for meget mavesyre og alle de her ting. Irisanalysen hjælper mig til at, ud fra hvad du fortæller mig, at forstå, om det er helt bevidst for dig, det du kommer med, eller om det er afledte problemstillinger, du går med. Fordi nogle gange fejler man noget et sted, men rent faktisk så kommer skavanken, lidelsen fra et helt andet sted. Og der kan man bruge irisanalysen som værktøj til at finde ud af, jamen, hvor er det altid, at årsagen egentlig udspringer. Det er det, jeg vil bruge den til. Og meget ofte så vil du første gang, du kommer her, sætte op og få foretaget en irisanalyse.